hovedet. Den ligner kun Jes. Det er godt, at vælge sidde der her. Johanna, det er da ikke Faber Jes, det er julemanden. Faber Jes han er ude at ryge. Han er her slet ikke. Johanne, Kom over, det går for kom her. Det er en træt julemand i år. Johanne, for helvede. Kom her. over at se, hvad julemanden har set. Ja, det tager det ikke. Nå, du vil slet ikke have gaver. Og gaver i sengen. Tænk, hvis han har en gave. Det er de sidste gaver, jeg skal aflevere. Ja, jeg har nogle gaver. Julemanden. Hvad er du ikke have nogle gaver? Nå, det er over ikke. Det er over til en anden barn. Nå, vil du gerne have? Så lægger du munden i fred. Så kom her. Kom her. Lige over. Nå, så vi se, hvem vi har. Det må være sidste sted i dag, Anna. Det er sidste tid, det er altid nu Det var en lang tur. Jeg er nede hos B-barnet. Jeg siger nogle mærkelige ting en gang imellem. Kom og langiner! Hvor spørger julemanden, hvor hans rensdyr er henne? Hvor er hans rensdyr? Hos bageren. Vi skal have rundstykker i morgen. Vi skal have rundstykker. Det er hvor. Skal vi have rundstykker? Ja, det er for ned og handle. Hos bageren. Nå, det er derfor. Hende hos bageren. Ja. Okay. Har nu pædagogisk. Det er okay. Ja, og jeg har tit været nede hos bageren og sagt til ham, hvor er det vel en ulækker forretning, I har her. Han lægger snegle og boller i vinduet. Negle. Nå, kan du have en gave, min lille pige? Kan du godt tænke dig en gave? Hvor fortæl julemanden, hvad du hedder og hvor mange år du er. Jeg er 3 år, og jeg hedder Johanne. Går du i skole, Johanne? Nej. Nå, Jeg går i børnehaven til at 3 år. du går i børnehaven. Altså, du går på dine ben i børnehaven, eller hvad? Nej. Vi går i bil. Det går i bil. Bil i børnehaven. Ja, sådan en har jeg aldrig prøvet før. Jeg har altid rejst rundt i en kane, eller sådan noget. Ikke en kane. Jo, med rensdyr. Det hedder den der slæde, han Du ved bruger. godt, at en rensdyr hedder en julemand op på i luften. Op i luften. Det er rigtigt, skal. Op i luften, ja. Ja, der har jeg tit været oppe. Men jeg får tit jetlag, så jeg kan ikke tro det. Så vi holder os på jorden i år. Hey. I jord i år. Ja, vi går på jorden i år. Jo, i år. Ja, nu skal du se her. Hvem er det, der skriver så utydeligt? Nej, til Lærke fra mormor og morfar. Kan det passe? Det var til Lærke. Nej, det må være forkert. Kan du ikke sende dem videre? Der er ikke nogen, der hedder Lærke her, siger julemanden. Er der ikke nogen, der hedder Er Lærke? det nogen, der hedder Lærke her? Nå, det er hende der. Nå, ja. Okay, så får du det. Den skal afleveres tilbage i morgen. Nej, det er til Lærke. Nå, ja, det var så siger vi det. Så siger vi det. Fordi at mor hedder Melene, og hende, der sidder midt i hende, hedder Clara, og hende, der hedder Eva, og ham hedder Farfar, Og hvem er så det? Og Thomas Kårdal, Skål. Nora Kårdal, og så Clara Kårdal, og Lærke Kårdal. Det kan jeg ikke bruge til noget her, fordi jeg har en pakke her til Johanne. Så der er Johanne. Og hvem er den fra? Det ved jeg ikke. Der står fra Mads. Hvem er Mads? Er der nogen her, der hedder Mads? Hvad er det for noget flabet? Nej, det må du hellere være tilbage i den her. Nej,
det er til min fætter. Nej, det er ikke. Venter. Det er rigtigt. Du hælder pakken ud. Den er til dig fra Mads. Den er til dig fra Mads. Så pakke den op. Okay. Hvad? Ja, det er spændende. Ja, det er Vi samme. kan bare nøjes med hendes. Jeg er lige ved at dø af spænding nu. Ja. Nej, hvor det er spændende. Hvad kan der dog være i den her? Jeg tror, det er en brændvin. Nej, det synes jeg er spændende, det her. Nej, fordi det er dog... Det er ikke spændende. Nej, okay, jamen, så skimmer den bare væk med det. Det gør vi. Nej, vi pakker den. Vi har heller pakken ud. Ja, det er dog ikke en overfor. Enormt. Ja. Nej, det er dog her. Nej, hvad så? Hvor er det? Hvad så siger det? Det nu har jeg nok af det. Ui, hvor har du? Ja, også den der, ja. Den skal vi... også jeg får hold i ryggen af det her. Den julekørt julemand. Johanna, det er et ret Ja, julemand. det er vist nogle øreringe. Det er vist øreringe til næsen. Nej, det er hange. Jeg tror, det er øreringe til næsen. Nej, jeg mener hange. Nå, ringe til fingrene. Nå ja, man kan også tage dem på tæerne. Nej. Nej, det Kom til